Det er blevet den 1. maj, så nu er vi taget ned i min lokalsø og ser, om vi kan fange de der gedder. Det bliver okay, det er om sommeren, jeg har fanget en lille smule på dem, så det er ikke det bedste, men vi må se ad, så ja, og solen skinner, og det er godt vejr, så ja, vi skal bare få fisket, så følg med. Det her, det er søen, vi fisker på. Nå, nu vil jeg lige se lidt, hvad jeg kører med mit setup, og hvad jeg starter med. Jeg kører med et Crossfire LT i størrelse 2.500, og så kører jeg med en Shimano-stang, 10-50 gram. Så der kan jeg komme lidt over det hele og kaste. Og så tænker jeg, at jeg starter med sådan en Vestin her. Så det kunne bare, ja, vi må se, hvad der sker, så følg med. Nå, vi prøver at få fisket noget vand af nu. Og jeg starter jo med min twinbait. Så ja, der er ikke rigtig. Der er en lille smule fisk. Men det er ikke meget. Og som sagt, det er lidt om sommeren, at vi har fanget. Det er ikke sådan noget, det er helt store hernede. Det har været sådan nogle på 30 cm højest. Så ja. Så vi prøver bare at fiske en hel masse vand af. Og ja, så må vi ikke se, om der lige kunne komme en 1. maj ged. Det kunne altså være fedt. Så ja, det gør vi. Så følg med. Det går sgu ikke så godt. Vi har ikke fanget noget. Så jeg tænker faktisk lige at prøve at skifte spot. Det tænker jeg gør. Bare lige lidt længere væk, tænker jeg. Så vi må bare prøve. Så jeg skifter lige lidt spot. Så går vi lige er på vej over til spottet. Jeg har bare lige lagt mine ting over på det gamle spot. Så det skal nok blive godt, og det er sådan hernede ved. Så ja, yeah. Vi må prøve hernede af spottet. Det plejer at give noget hernede. Så ja, yeah. Vi fisker bare lidt videre. Nå, nu prøver vi. Øj, der er fisk derude. Så der prøver vi lige at se, om der ikke er noget, der gider at bide. Så. Og det er jo som sagt det nye spot her, vi er på. Så det kunne altså være super duper, hvis vi lige fanger fisk. Jeg kan se, der er masser af fisk derude, som jeg kommer over lige nu. Det er gederne, de vågner op her til aften. Fordi det er en lille aftentur. Ja. Fordi jeg kommer ned ved 5-tiden. Og jeg har været her en lille snart 2 timer. Men der er, altså, bunden den er virkelig beskidt. Der er en hel masse ting nede på bunden, så det er ikke sådan super fedt. Men ja, vi prøver bare at fiske videre og se. Ja, det. Ellers så må vi komme herned en anden gang og se, om vi kan fange noget. Altså, vi skal kunne fange et eller andet på et eller andet tidspunkt, men der er virkelig mange bobler derovre af fisk. Så ja, det kunne være super dejligt, hvis vi lige fik en. Så ja. Nå, nu er jeg færdig hernede på dag 1, og så må jeg komme ned i morgen og se, om det kan blive til et eller andet. Det kunne altså være fedt. Så nu skal jeg have noget mad, og så ses vi i morgen. Nu er vi på vej ned til søen igen, for det er blevet den 2. maj, så det kunne altså virkelig være dejligt. Og nu er vi lidt tidligere på den, fordi jeg lige har været til fodboldkamp. Så det kunne altså virkelig være fedt, hvis vi lige fik en fisk. Det var lidt ærgerligt, at vi ikke fik nogen i går, men sådan kan det jo gå. Så følg med. Nu er vi altså kommet til det her spot.
Det ser ret lækkert ud, og der går en masse fisk herude. Sådan lige under. Det er godt nok lidt længere, men altså lige herinde under, der går en masse fisk. Så det er bare med at komme i gang. Så ja. Status er, vi har ikke fanget noget. Så jeg har prøvet at skifte over til den her. Med noget lækker curly tail på. Så det kunne altså være, at det giver en fisk. Det håber vi lidt. Og så lige om... Ja, så. Det kunne i hvert fald være virkelig fedt, hvis vi kunne det. Men altså, ja. Øj, der var hug. Der... Lige derovre ved, der har i hvert fald været... Der er fisk. Men der har jeg så også mistet 2 blink. Så... Ja, vi fisker videre. Fordi det kunne altså. Vi kan lige prøve at snige den lidt derhen ad. Og se, om der ikke er et eller andet, der gider at bide den. Oj! Jeg tror bare, det var bundhug. Var det det? Ja. Men jeg har ikke rigtig noget på. Så. Så ja, vi fisker videre. Ja. De her gummidyr, de er altså spritnye, så hvis der er et eller andet, der kommer og hugger på det, så skal vi nok se bidmærkerne fra det. Nu prøver jeg altså det her sted. Derovre på den anden side cirka af søen, og det skulle pleje at være godt. Jeg overvejer lidt at skifte til en anden farve af de her gummidyr med curly tail, fordi at da jeg stod sidst, der havde jeg en hel masse hug. Altså de kom sådan stille og roligt, og så huggede de, og så slap de. Så. Men jeg tror ikke, det er sådan nogle særlig store nogen, der var eller var det bunden? Det var bare bunden. Så ja, jeg tror ikke rigtigt, der er så meget hernede tilbage, fordi der er rigtig mange, der tager, og nu prøver jeg lige at gå lidt videre, men de tager og dræber fiskene, når de fanger dem. Og det er både med gedder, aborre, skaller, braser, alt. Det er næsten lige meget, hvad det er, man fanger. Så gør de det. Og det er lidt irriterende. Så ja. Øj, der var kræftet med hug. Ja, der kommer bobler op der. Ja, der er noget, jeg har heller ingenting på. Det var et eller andet. Så lad os lige se, om det kan bide igen. Og skifte til den her. Det er det samme gummidyr, bare i en gul farve. Så ser vi lige, om det virker lidt. Nå, vi fik heller ikke noget her den 2. maj. Det er, ja, det er jo heller ikke den bedste sø, kan man det mildeste at sige. Men ja, og jeg sluttede med det der gule gummidyr der. Og jeg har faktisk haft rigtig godt fiskeri hernede før på noget gummi. Men ja, vi fik bare ikke noget i dag, og det synes jeg er lidt ærgerligt. Men vi ses i morgen. 3. maj. Den 3. maj. Så vi går derned til søen igen og ser, om vi kan fange noget. Vi fanger ikke noget den 1. eller den 2. maj. Så 3. gang er jo lykkens gang, kan man sige. Jeg tænker faktisk, at jeg vil starte med noget gummi eller noget ved stien swim. Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Og så har jeg bare tænkt mig, at jeg skal bare gå så meget rundt om søen som muligt. Så vi ses, når vi kommer derned. Så er vi skulle komme ned til søen. Jeg har smugstartet lidt. Jeg går og fisker med
de her gummidyr, som jeg har købt for lidt siden med noget curlytail. Der kan man sige, der har været noget over og tage i den, fordi der er pænt store bidmærker. Og jeg fisker også lige, jeg prøvede lige 2 kast med den grønne, nej, det var røde. Og så lige herinde foran, lige der kom der altså bare modhug, og jeg så den bare, jeg nåede heldig, jeg kom til at tage den ud af fiskens mund, men jeg kunne bare se, det var altså en fin basse. Så vi fisker sgu videre og virkelig håber på det, fordi det tegner sgu godt. Jeg tænker lidt, skifte over til den her Vestin Swim. Det tænker jeg skulle vi gøre, og så må vi altså bare få fisket. Der er lige stået en ved mig og sådan lidt, og vil se, hvad jeg lavede på YouTube og sådan noget, så ja, men jo, og så den video, jeg lavede. Hold da kæft. Den røg sgu derovre, mand. Ej, det var sgu fordi. Man laver sådan nogle spændstop med den her. Nå, men det var, hvad jeg i gang med at sige. Det var den video, jeg lavede, hvor jeg var med min bedste ven, William, i Sorø på den tag. Ja, altså, I skal altså lige gå ind og like, mand. Jeg tror gerne, I vil se, at jeg overnatter hernede. Og se, om vi kan fange et eller andet. Det kunne sgu da være sjovt at prøve. Men jeg tror faktisk 500.000, og så, ja, så må vi altså lige gå i gang. Men jeg har mest talt på gummifiskeri hernede, synes jeg. Det er det, de har sådan bydt på. Så ja, men følg med. Nå, vi kunne altså virkelig godt tænke os en fisk nu. Fordi at jeg har set lidt for mange hernede på det der gummidyr. Så det kunne altså være fedt lige at få på sådan en swim her. Så det prøver vi. Nede i 3 timer, mand. Er du sindssyg? Det er på de der små gummidyr med et jighoved på i rød og gul. Der er altså kommet nogle fine bidmærker, som I kan se lige om lidt. Nogle af de her bidmærker, der er noget her og herom, og så har den bidt. Den har bidt noget af halen, sgu. Her, der er den bidt noget af halen. Og så på den gule her, der er bare sådan en ordentlig en igennem her. Så ja, der er godt fiskeri på dem hernede. Den her ved jeg ikke, om vi skal prøve. Det er måske lidt overdrevet hernede til. Så det er en fin en her. Så ja. Vi hopper over på noget gummi igen. Det bliver den her. Med noget curlytail. Det ville de i hvert fald gerne have sidst. Og så lidt guldglimmer på toppen, så det bliver sgu godt. Også bare prøve at se en action på den, mand. Så det bliver sgu godt. Og nu har vi lige skiftet over på den her store gummidyr. For ikke at se dem. Det er kun de der bitte små nogle, de gider indtil videre.
Så det kunne altså være super fint, hvis vi lige fik en, der var lidt større. Så følg med. Nu er jeg stået hernede i knap 4-5 timer, og jeg er lige skiftet over til et nyt gummidyr. Eller det var det samme, som I så lige før, men jeg er lige skiftet over til det. Jeg har en lille bitte små hug. Nogle gange så kommer det lige sådan stille og roligt, og så tager de. Men ellers så er der sgu ikke rigtig meget nede. Men der er også mange, der tager, og så spiser de fiskene. De tager dem med hjem, når de fanger det, og så spiser de dem. Men jeg kan se, at der er fisk lige derude. Men det er sådan karper og render og sådan noget. Men dem er det der, det er også det, de typisk tager hernede og tager med ud. Så ja. Men jeg fisker sgu videre, fordi jeg giver ikke op på det her. Fordi tredje gang, det burde være lykkens gang. Det burde det sgu. Men ja, så følg med. Den huggede sgu lidt kraftigt, fordi ellers så den her halekraftet med ikke sidde fast i her, mand. Jeg filmede bare ikke lige. Så ja, følg med. Det var sgu det fra den her video. Jeg håber, I synes om det, selvom jeg ikke rigtig fanger noget. Det var faktisk skide irriterende, og det er begyndt at blæse helt sindssygt nu. Men jeg håber, I nød den, og ja, vi ses en anden gang. Så ja, i hvert fald knæk og bræk til jer derude, og vil I være søde og gå ned og trykke på like og subscribe. Det vil jeg blive virkelig glad for. Så knæk og bræk, ha' en god dag.